Mange ser marker, skove og grusveje, men glemmer at gå helt tæt på og glædes over det myldrende liv og naturens små mirakler. Jeg er Lenette Schunk Svendsen, naturvejleder, forfatter og naturfotograf med mottoet Ud hver dag. Som selvstændig i udeliv med indlevelse og i forskellige projekter som i Krible Krable, inspirerer jeg børn og voksne til at opdage, sanse og begejstres over naturen gennem lege og undersøgende aktiviteter. Jeg formidler den fantastiske natur ved at afholde undringsture, pædagogkurser, udvikle inspirationsmateriale og gennem netværk, foreninger og på sociale medier. Selv bliver jeg inspireret af kollegaer og dygtige samarbejdspartnere. Min bog Ud hver dag indeholder 365 naturaktiviteter, da målet er at komme ud hver dag hele året sammen med børnene. Vinder eller ej, så fortsætter jeg med at introducere naturen for alle aldre med særlig fokus på de yngstes naturdannelse. Vi ses derude.